Vi er kommet til paddleboxen i Odense, hvor der afholdes DPF 1000 den her weekend. Jeg har Mark og Richard med. Say hello. Hi, how are you? Så vi nyder lige det sidste solskinsvejr, inden vi hopper ind i hallen, hvor vi skal tilbringe de næste mange timer. Så let's go. Ja, yeah, looking forward. Vi er lige i gang med noget opvarmning inden første runde opgør mod Daniel Stisen og Lasse Simonsen. Vi spiller ind på bane 5 snart, så skal lige varme hele kroppen op, og så er vi good to go. Let's go. Looking for the next round. Never score. Vi vinder 6-2, 6-1 i første runde, og står til at møde Monza Lav nu. Så ind og spise lidt, ind og drikke lidt, ind og stretch, så vi er, så vi er klar til kvarten. Så står vi her på dag 2. Det blev sent i går, så vi fik ikke lige optaget efter kampen. Vi får slået Lav og Monty i en virkelig tæt affære, 7-5-7-6. Rigtig fed kamp, der bølger frem og tilbage. Vi er op med break. Vi fører 3-0 i anden efter at have vundet første, men de får kæmpet sig tilbage, og så får vi endelig vundet i anden sæt Cybri. I dag skal vi så stå over for rivalerne Niels og Esben, som jeg stadig har til gode at slå. Nu må vi se, om 6. gang bliver lykkens gang. Are you ready? Of course! You ready? Yeah, of course. Ja, det bliver en sindssygt spændende semifinale. Vi har en rematch mellem Oscar og Richard mod Niels og Esben, kongerne. Så de to unge talenter mod de regerende mestre. Sidst de mødtes, der blev det 3 sæt. Oscar og Richard vinder første sæt. Niels og Esben kommer med rutinen og kommer tilbage.
bliver virkelig, virkelig spændende at se, hvem der kommer til at kunne tage den her kamp her. Fucking go, man. 6. gang var lykkens gang mod Niels og Esben. Vi taber første sæt, forventede rigtig godt i anden og vinder 6-1. Og et rigtig lige tredje sæt, men jeg synes, vi formår at være kyniske og afgørende og turde spille på de rigtige tidspunkter. Og det ender med, at vi trækker sejret ud 6-4. Kæmpe vild oplevelse at få slået kongen af dansk battle. Let's fucking go, man. Let's fucking go. Men det er sindssygt. Måske har nogle lange bukser på at stretch, og så er vi klar til finalen mod Aarhus Elholm. Oye, mamá tira una tía con carajo. Dale mi negrita, baby, baila. Ese cuerpito de tequila y playa. Que más grande que
How you feel? Was it good final? Super nice. You're happy? Yeah, of course. You deserved it. You played super nice. Thank you very much. Let's go! Og kæft hvor er det vildt. Sindssyg følelse. Sådan lidt surrealistisk, både efter semifinalen og finalen har jeg... Jo, jeg har jublet og været glad, men jeg tror lige, der skal gå noget tid, før den synker ind. Det har virkelig... det har taget en del forsøg, men jeg synes, der er blevet lagt rigtig hårdt arbejde, både for min og, for Richards side her på det sidste, og det er bare mega, mega fedt at mærke, at det, at det bærer frugt nu, og at, at vi får hævet den her sejr hjem. Det var sgu... fantastisk. Bagud 5-1 i første sæt, og som jeg lidt sagde i interviewet efter kampen, der er Richard simpelthen en fantastisk marker. Jeg var rimelig meget nede i kuldekælderen, både mentalt og fysisk, og lige svært ved at få benene i gang, svært ved lige at finde timing i slagene. Og han sagde til mig, det er ligegyldigt. Det er helt ligegyldigt. Bare kør på. Vi skal bare afslutte andet sæt godt, så hvis vi taber 5-2, det er ligegyldigt, men bare vi føler, at vi går ind til andet sæt med lidt feeling. Hollyon and Black Crown and Adidas World. Vi fik slået Nils Esben for første gang og fik vores første DPF 1000-sejr. Det var fantastisk. Forhåbentlig er det en af mange. Vi tager en rest day i morgen, og så vi at finde igen både på banen og i gym mandag for at knokle hårdt på inden Final Four næste weekend.